Det her omkring tørkeplanen, tørkepakke eller tørkeplan, og det har du læst igennem. Ja, det har jeg. Er du imponeret? Nej, det er jeg sgu ikke. Nej, det tænker jeg nok. Ja. Det er jeg ikke. Og som vi også skriver her, så er det er jo bare bureaukrati af værste skuffe. Ja. Det må man sige. Det er hårdt at sige det. Ja, men det er... Og det blev lagt frem til, at nu fik landbruget noget hjælp. Hjælp, og eller, sådan set, ja, hjælp, eller i hvert fald lidt medvind, eller lidt, ja. Ja, med hjælp, så ja. Ja. Prøv lige at fortælle om det. Det var noget med, at man måtte slå brakmarkerne. Ja, og det blev nok lagt lidt ud i, der var nogle, en radio, der var hurtigt til at fortælle, nu kommer der hjælp, og nu kan vi slå brak og så videre. Og tage det til dyrene. Og tage det til dyrene, ja. Og det er jo så bare ikke helt tilfældet, desværre. Så man kan sige, hvis vi skal sådan skære den ind til benet og sige, hvad må du overhovedet gøre, så må du tage slet på det du har, ud over de der 4% brak, som de ikke vil have, vi rører ved, de 4% sådan set. Så 4% er fredet. De er sådan set fredet, mere eller mindre. Så det er jo kun det, der kommer ud over, hvis du har lidt overskud. Ja. Det vil du gerne tage slet på. Det er bare meget, meget få hektar, det drejer sig om. Uanset om du har kørt eller ej, selv? Nej, du skal stadigvæk have din egne græsne dyr, ja. Og det er jo så det næste, at du kan ikke hjælpe ham naboen, der råber på foder og har brug for hjælp. Så du må på de der, det du har ud over de 4%, det må du gerne tage slet på, hvis du selv har græs på dyr. Du må så også godt, hvis du påberåber dig det her force majeure, som er sådan lidt, vi ikke helt ved, hvad vi skal gøre med, hvordan det skal defineres, og hvordan vi skal argumentere for en force majeure, men så må man også gerne bruge de 4% sådan set. Og tage slet på hvis man det. Kan dokumentere, at man har gjort alt for at få nok foder til dyrene på andre måder. Ja, på andre måder. Inden at man begynder på de der 4%, der skal man have afsøgt alle andre muligheder. Jo, det er svært at... At jeg er lidt, måske lidt drastisk i min konklusion. Ja. Det er fuldstændig latterligt. Jo. For det første med, ud over de 4%, det er jo ingenting. Og hvis der er noget, så er det der, hvor der er de dårligste arealer, ja. Der ikke har fået nogen gødning. Yes. Så de tørre pinde, der står der... Det er ikke til meget. Det er jo magtværk. Ja. Det er jo ingen hjælp, det er jo bare en slags spil for galleriet. Ja. Nu har vi gjort noget, og så må I da være glade. Ja. Og nødt til at gå videre. Ja, hvis jeg lige må sige en sidste ting, hvis vi lige går tilbage igen på den der, så er det også vigtigt at vide, der er jo rigtig mange landmænd, de har måske faktisk sagt, jeg har etableret mere end 4%. Det er der alligevel mange, der har gjort, men så har vi jo også som konsulenter været så flinke at tilmelde den det, der hedder biodiversitet og bæredygtighed, hvor du fik lidt ekstra støtte for de her ekstra arealer. Ja. Og det må man heller ikke bruge til at tage slet på. Så det er bare for at sige, der kan godt være, der er nogle landmænd, der sidder og tænker, jamen jeg havde jo egentlig 7% ved brak, men tre af dem, ud over de 4%, eller de 3% ud over de 4%, de er jo formentlig tilmeldt. De er låst af i noget andet. De er låst af i et andet system. Ja. Og det er derfor, vi siger, lad være med at gøre noget, ja. Før du har talt med en rådgiver om det, og kigge ansøgningen igennem. Yes. Der kan være ting, der blokerer. Ja. Det vil der højst sandsynligt være. Ja. Så det kommer til at være rigtigt, hvad vi skriver. Det gør det, ja. Det er så forfærdeligt. Den næste ting, det er jo så alt det, der kan spire derude. Ja. Nej, men det skal lige høre. Du skal have din egen køer, eller egen får, eller anden græsende. Ja. Og jeg kan godt fælde sig fra, at jeg kan spørge, så skal man så købe en ko selv, for at tage slættet på bakken, og give det naboen. Ja. Men så må du jo stadigvæk kun tage den mængde slæt, som lige præcis den ene ko skal bruge. Mener du det? Det kunne jeg meget... Så skal man altså også ind i CHR. Og du skal jo dokumentere, hvor vi foder for brug og alt muligt. Så ja, den er... Jeg ved, der er sendt ind til ministeren. Vores organisation har sat i værk og arbejdet med det, fordi det er så håbløst det her. Der er virkelig nogen, der trækker i nogle hårde tråd i øjeblikket for at få det her ændret. Men det er en EU-ting jo. Det er fordi, man vil sikre de her 4% for den største naturværdi. Ja. Og forstår du, hvem der kan sådan en etårig nylagt bakmark, hvad der kan være natur i sådan en eller anden. Det er i hvert fald ikke noget knæfald for, at der er en ekstrem tørkesituation. Det næste problem, det er selvfølgelig alle de her brakmarker, blomsterbrak, som ikke spirede. Ja. Hvad gør vi der? Ja, der er jo ikke så meget at gøre, end at se an. Skal i hvert fald ikke så det op? Nej, du skal ikke begynde at rode i det. Det må man ikke. Det man skal huske, det er jo, at det er jo alle blomstrende arter, så det er jo ikke kun dem, du selv har sået. Det er stadigvæk også ukrudt til at tælle. Kamiller kan tælle med i det, og valmuer kan være tælle med i det. Og der skal bare være to forskellige, ikke? Der skal være to forskellige.
Og hvor mange kvadratmeter, ved man det? Der er ikke noget, der er ikke noget krav til plantedækket. Så længe at halvdelen af de blomstrende arter er udgjort af, eller at halvdelen af arterne er udgjort af blomstrende arter, så er du sådan set sikker. Og det kan også være fuglegræs, det kan jo være, der kan være alle mulige forskellige ukrudtsarter. Hvis bare der kommer lidt regn, så skal der nok komme ind. Ja, og jeg har altså set blomsterbrækmejer i år, som der står og faktisk er veletableret. Så det kan godt have, der er mange, der er måske er lidt nervøse uden grund. Ja. Og hvis det egentlig er, så melder man for et majeure, hvis kontrollen kommer. Ja, og det er jo noget nu. Nej, man skal ikke gøre noget. Det her er jo kun i tilfælde af en kontrol, at du bliver udtaget til en kontrol, at de vil gå der på klingen med det her. Og ellers så forventer vi jo, at de kommer med det igennem. Det vil sige, at manglende plantedække, den bliver ikke straffet. Det bliver ikke et problem. Startet, det tror jeg ikke, nej. Nej, godt. Jeg tror, vi har været de her ting igennem, har vi ikke det? Den eneste ting, vi mangler at sige omkring det var vist det element her om, at man skal virkelig kunne dokumentere, hvis man har dyr selv, at man ikke kan skaffe andet foder, og dermed må slå brakmarkerne. Ja, man skal, og det er jo det, der ligger i det der force majeure-begreb, som kan være lidt sådan lidt uoverskueligt, men det er altså vigtigt, at man har afsøgt andre muligheder, inden man begynder at tage de her Jeg ved, du siger, at der er en lille smule åbning for bare en flere fornuft. Ja, ja, det er så i forhold til de her pleje- og græs- og naturarealer, som der jo er en del af landmænd, der har. Hvor der er blevet en lille lempelse, og som også er en generel lempelse, så det er ikke noget med at ansøge om, og det ene eller andet, der er blevet lavet en generel dispensation til, at man som for eksempel gerne må tilskudsfodre på de her arealer, som man normalt ikke må. Men dyrene skal jo ikke gå og sulte, så nu har man fået lov til at tilskudsfodre. Og man har også fået lov til at ændre kontrolform i forhold til, om det er fast græsningstryk, eller det er synligt afgræsset på de her arealer. Ja. Det er sådan en lille lempelse. En slags forståelse af virkeligheden. Ja, at det kan være svært at styre det her, og dyrene skal trods alt have noget foder. Så der er en lille smule der. Skal der gøres noget, man skal sende noget ind? Nej, det er en generel dispensation, der er givet til alle. Ja. Ja. I det mindste. Ja. Det var, hvad vi havde valgt at bringe i dag, den her uge. Tak fordi I så med. Vi ses næste uge.